Ebola eller influenza. Yo, virus, yo, virus, yo, hvad fanden kan du tjekke og lave? Din pik, den er så flad, du kunne klippe til dit skættegrev. Hvad fanden skal jeg sige, du er en chick, og jeg bærer rundt på din pige som et USB-stik. Jeg er fucking ligeglad, du kan sinus, både fysisk og din computer bare er et virus. Hey, yo, fuck det, mand, jeg er god, det er Balthasar, der aldrig hoster. Hey, yo, og det er fucking til gavn, du hedder Hvid Søj, og lever op til dit navn. Hey, så hvad skal jeg sige, du må bøje dig, fordi du kan, det er dig, der støjer. Hvad fanden vil jeg sige, jeg er lethed, for jeg har nemlig set din kæreste på internettet. Så jeg er ligeglad, mand, det er i min by, Frederiksberg, jeg tror kanskje han er syg. Jo, fint nok, jeg freestyler nu, men har kun et spørgsmål i hovedet, det er, hvad fejler du? Så du er fucket, jeg tror du klarede det bedre, hvis du var droppet. Hvad fanden skal jeg sige, mand, du er fucket som en virus. Du ville klare dig bedre, hvis bare du stoppede. Yeah, giv dig for Balthasar. Jo. Så er det Hvid Støj. Jo. Dit emne, det er shawarma bar. Shawarma bar. Kender vi dig? Shawarma bar. Jo, Balthasar, du ved, vi præcisrammerne. Han skal lige overskaffe sig et job på shawarma bar. Jo, og du ved, jeg vil stirus. Plus at han sagde et eller andet pisse om virus. Jo, og du ved, du er en hacker, men stadig er det mig, der er bedst, når vi rapper. Jo, og du ved, du kan tage fat. Du er så meget grim, at du faktisk kunne have fat. Jo, og det er bare gudsand. Pushe var med brakjord, han gik bare på udsalg. Jo, og du ved, det går en stilsvin. Plus at du får det der kæmpe og billigt. Jo, og du ved, du kan tro, det kom herover og sætte dig ned på knæ og sus på min rulle. Jo, og du ved, at det er slap. Plus at jeg kommer og ser et nok kæmper. Jo, og du ved, du er den solplan. Han står og pisse nervøs og rød som en turman. Jo, du ved, at det kan tage surt. Plus at din pik, jo, du er god, den som er agurk. Ja, knap for Hvid Støj. Yo, det var dig, jeg fucking slog ned. Du er ligesom mit fladbrød, for du bliver rullet. Fint nok, jeg kan genere dig. Du står min shawarma bar, for du er fyldt med røvbakterier. Hey, hvad fanden skal jeg sige? Jeg kan dømme dig, pige. Skal jeg bare på din rulle? Ej, det vil være svært at sige. Hvad fanden skal jeg sige? Jeg kan vise dig. Jeg er som shawarma på Nørrebrogade, for priserne stiger. Hey, yo, fuck det, mand, du er en loser. Lad mig bare lige gå tilbage til det der computer. For ham, der tror, han vil slås. Man er lige så gammel som hans computer, der stadig kører på DOS. Yo, fuck det, man, jeg tager dig sol og rapper et eller andet, du sidder og spiller Mario. Hvad fanden skal jeg sige, jeg tager dig der. Du kunne ikke engang rappe over dine hænder, det var shawarma bar. Hvad fanden skal jeg sige, du er en tilpassing. Staver ikke med piger, for du var jo altid videre i stressing. Så folk hører du klar, jeg kan teste dig. Du er nede som videre i smag dagen efter. Sig nok, fuck hvem der dømmer dem. Det er sjovt, at vinder den her battle, på trods af at jeg har tømmermænd. Så jeg tror, at du må trække dig. Jeg kunne vinde, så jeg bare stod op på scenen og brækkede mig. Hvid Støj. Anden runde. Yo, Balthasar, du er ved, jeg ham, der er en sej knægt. Det er sjovt, jeg sagde en, som har været med til Fight Night. Yo, og du ved, hvem vi slår. Yo, Balthasar, du kommer til at mødes modstand i år. Yo, og du er ikke så god, men jeg sagde et eller andet med, at han spiller modstand. Yo, og jeg er så heldig, at Gud chillet. Det er klart, din stil, den er helt udspillet. Yo, og det er da gudspillet. Din stil er som en computer, der er udspillet. Yo, og du ved, at det går sådan. Du kan lige så godt give op, jeg har vundet på forhånd. Yo, og du ved, hvad den stod ved at battle Hvid Støj, han er ikke særlig god til. Yo, og du ved, hvor jeg kommer fra. Plus at jeg ved, at du er bare en dommernar. Yo, og det er sådan, det går, G. Plus at jeg kan stå og sige, at du er her dårlig. Yo, og du ved, at du kan fatte det nu. Du ligner en funkdomshuset brud, dit lort som kasteskyts. Tredje runde. Yo, jeg synes det er sejt, jeg var med til Fight Night. Men det er sejt knægt for dit highlight, hvor du gav mig et high five. Hvad fanden sker der, du er ikke god, mand? Som om den der fjols der kunne give mig modstand. Yo, fuck det, mand, du er fucking grim. Hey, jeg ved godt, hvad jeg kan. Fordi du kan stå og svede. Det eneste du siger, det er hey, yo, og jeg ved. Men jeg er ligeglad med dig og dine kvinder. Du siger, jeg ved. Det eneste jeg ved, det er, at jeg vinder. Så hvad fuck skal jeg sige, du kan ikke tæske mig.
så du må tage og løbe væk herfra. Fint nok mand, du er en show her, og dit talent er fucking mere grimt end dine sko er. Jo, fint nok, okay, I love. Du bliver aldrig smadret, og dine sko er beskrevet. Ja, din so er beskrevet. Det samme som din so, for din so er beskrevet. Så hvad fanden skal jeg sige til ham i den hvide trøje? Hvad fanden skal jeg sige til ham med hvid støj? Ja, Balthazar! Lugter af hvidløg. Så er det hvide støj, tredje runde, vis hvad du kan! Position! Jo, nu ved jeg ham stadig lyder så klam. Vi hører fat, jo, bitch, jeg er lige så fed som hammer. Jo, og nu ved du kører det whackflow. De tror jeg er så stor, ja, det er nok worker fat, jo. Og nu ved jeg det, når jeg kan slå med han vil stå der og lige alt for såbær. Jo, og nu ved det går sådan. Pludselig så sagt, jo, du taber på forhånd. Jo, og jeg kommer med det krummeste. Ræk i hånden op, hvis I synes, at det er den dummeste. Jo, og nu ved jeg har en dummeste. Plus at du ved godt, hvis du skal du choke igen. Jo, og du ved at du brugter. Plus at jeg står bare her og siger fuck dig. Jo, og du ved at jeg er lort pige. Du er tung som suset. Du er dum og luser. Som sagt før, jo, du er stukket af på ungdomshuset. Jo, og du ved det er stolt i. Plus det er meget vildt, man kan se det på din tøjstil. Ja, giv den op for begge to, hvid støj og Balthazar! Yes, så skal vi have en dommerbedømmelse. Dommerne er entydige igen. Vinderen af anden kvartfinale bliver Balthazar!